Vores vision og mål er at uddanne kandidater, der med afsæt i en stærk byggeteknisk basis kan møde og reflektere over arkitektonisk formgivning, så der opstår en stærkere kobling mellem byggeprocessen, tidlige hovedgreb, intentioner og det færdige resultat. Vi vil tilstræbe at arbejde med en større synergi og forståelse i samarbejdet mellem de forskellige fagligheder i byggeriet. Vi vil arbejde hands-on på værksteder og med igangværende forskningsprojekter. Vi glæder os til at tage imod de 25 studerende, der skal starte på den nye kandidatuddannelse Arkitekturens Teknologi. Det har ikke tidligere været muligt for bygningskonstruktører at tage en kandidatoverbygning med fokus på arkitekturens teknologi. Men nye analyser peger på et stigende behov i byggebranchen for vidensdeling og forståelse på tværs af fagligheder. Arkitekturens Teknologi er en 2-årig kandidatuddannelse for studerende, som har gennemført den 3,5-årige uddannelse som bygningskonstruktør. På Det Kongelige Akademi bliver uddannelsen en del af et bredt, fagligt og forskningsbaseret studiemiljø med stærke relationer til praksis. Undervisere på studiet er højt kvalificerede arkitekter og ingeniører, der også forsker og underviser på skolens øvrige uddannelser. Ligeledes vil der være mulighed for at samarbejde med studerende på de øvrige uddannelser, ligesom at igangværende forskning vil forme nogle af de opgaver, der skal arbejdes med. Uddannelsen bygger på bygningskonstruktørens færdigheder og udvikler den studerendes kompetencer til at understøtte den arkitektoniske designproces sammen med arkitekter, ingeniører og andre fagligheder. Læring foregår gennem studiekredse, kurser, gruppevejledning og faglig kritik i den tradition, som akademiet er kendt for. Det er et studie, som kræver et stort fagligt engagement og lyst til at være en del af og i stadig dialog med medstuderende og det omgivende faglige miljø. Det er en forsknings- og praksisbaseret uddannelse, som er bygget op omkring fælles projektundervisning og udvikler sig gradvist mod et afsluttende, selvstændigt kandidatprojekt. Efter endt uddannelse vil kandidaterne have opnået viden, færdigheder og kompetencer til at varetage højt kvalificerede funktioner på arbejdsmarkedet. Uddannelsen bygger videre på konstruktørens grundige viden inden for materialer og konstruktioner. På Det Kongelige Akademi vil I få lejlighed for at komme et spadestik dybere, blandt andet omkring de spørgsmål, som skal muliggøre den cirkulære omstilling, vi står overfor. Med adgang til den seneste forskning inden for klima, ressourcer og levetid, bliver det muligt kritisk at adressere den store miljøbelastning og komme med konkrete bud på en mere bæredygtig og robust bygningskultur.